Action, råber jeg her tidlig morgen. Og god morgen og god torsdag. Klokken er 20:08. Jeg var vågen siden 10 minutter i 5, så jeg ligger og retweet på min Twitter. Yes, jeg ved godt, mine GTA 5 online video, de er altså ikke sådan specielt super gode. Det ved jeg ikke, men jeg har hygget mig. Det ved jeg godt, de ikke er. Jeg er også ældre mand, jeg er 52 år, så der er altså ikke så mange, der er over 50 år, der spiller GTA og uploader til YouTube. Yes, og så optager jeg det med det her åndssvage videokabel, det ved jeg godt. Men jeg skal have købt licens til noget, der hedder XSplit Gamecast program eller andet. Jeg skal have købt noget mikrofon og sådan noget ting. Jeg har ikke tænkt mig at lave gamevideo sådan her med et videokamera altid, det har jeg ikke. Jeg har faktisk også optaget masser af videokorter med Echo Game. Det har jeg har lavet flere hundrede timer med videokorter, hvor lyden også virker sådan nogle ting. Den virker bare ikke til, til GTA, fordi man ikke kan køre det et ægte Windows. Jeg kan kun, ja, så nu virker den videokorter, den der debut videokorter virker slet ikke, fordi nu har jeg opdateret den til en version 5, et eller andet, og nu virker licensen slet ikke. Nu kan jeg slet ikke optage med den. Og yes, og mit Echo Game virker heller ikke lyden og røget på Echo Game på min Steam. Plus et andet spil, det lyden virker selvfølgelig på min computer, på YouTube og alt muligt mærkeligt der. Men lyden er altså forsvundet i mit Echo Game. Jeg har et andet spil, som er en Tropia Juno. Jeg står her, fordi der tymler i åbent. Jeg faktisk lige åbner det der lyst om lidt her. Yes, det ser kulsum, der er så tymler i åbent. Det er ikke midt om natten nu. Jeg vil bare lave en kort video, fordi min upload af de der GTA 5 online filer, der er så gået stå igen, og det gør jeg det rigtig mange gange. Yes, jeg vil lige uploade den her, inden jeg sådan går i gang. Det er mega mange videoer, det er, ved jeg godt, så er også flere, fordi når jeg spiller 20 timer GTA online, så tager det altså 60 timer at uploade. Det gør det, jeg kan jo nemt spille 20 timer, det er jo næsten før, det kan jeg jo gøre, at I ikke kører. Yes. Men det er altså morgen nu, selvom det er kul sort udenfor. Det lysner en lille bit smule. Jeg har luftet ud af alt muligt. Det gjorde jeg allerede. Jeg har luftet ud en halv time, klokken 5 til 5:30. Jeg har sovet nat. Det er super godt. Nu skal jeg bare ikke falde i søvn her torsdag. Og så må jeg gå tidligt i seng. Det ved jeg ikke, at gå i seng. Jeg ligger her hele dagen. Det gør jeg, ligger i min seng. Så det er jo sådan lidt mærkeligt at sige, ja, men nu skal jeg til at gå i seng. Jeg ligger i min seng hele dagen. Yes, jeg har været op lidt i 5 nu. Jeg har spist havregryn og luftet ud af en muligt mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Jeg skal i hvert fald ikke spille online, GTA 5 online i dag. Det gør jeg ikke. Det blev jeg lidt træt af i går. Jeg lavede 3 timer video med GTA 5 online i går, hvor jeg faktisk bare har været rundt 1 time. Yes, der er altså også grænser for, hvor kedeligt det kan være. Jeg gik derfra det område af byen, så gik jeg et andet sted på gåben langsomt hele time og sådan nogle ting. Der er altså også grænser for, hvor kedeligt det ens video kan være. Men jeg vil se noget Netflix, og yes, det kan være at cykle op og spise en frokostpizza. Jeg ved ikke, jeg gør det, for der er rigtig mange håndværkere, der sidder og spiser. Jeg tror, jeg vil gøre det lørdag og søndag at spise mit pizza, fordi der har været masser af renovering i den by, jeg bor her. Og der kommer masser af håndværkere mellem 11 og 1 for at sidde og spise. Yes, det kan også være, at jeg skulle gøre det så kl. 3. Det kan være, at jeg cykler ned og spiser en frokostpizza 2:45 eller sådan noget, så der ikke sidder 10 mænd håndværkere og sidder og spiser. Yes, kan I have en rigtig god dag, god morgen, god torsdag. Der er 14 dage til, der kommer penge igen hos mig. Det er mega lang tid. Det, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave 14 dage, men nu tager jeg en dag af gangen her. Yes, videoen skal ikke være for lang her. Og god morgen og god torsdag. Kort. Vi kan lave 4:44, det er nu.